I dag der skal vi lave en Fortnite video, hvor at jeg skal rate de bedste våben, der har været i spillet. Altså jeg rater dem i tierliste. Vi har en hel masse våben her, som I kan se. Der er Fuskar, der er SMG, der er Tactical Shotgun, der er klinger, der er alt muligt. Husk lige alle sammen, hvis I ikke har gjort det nu og ikke har subscribet til Nexus kanalen her, så husk lige at smide et like og subscribe. Okay, lad os bare hoppe til det aller bedste. Jeg synes, en af de våben, som man altid er glad for at få, og man altid siger yes, det er altså en Scar. Altså, hvem er aldrig glad for at få en Scar? Man kan jo aldrig være sur over at have fået en Scar. Er vi enige? I don't know. Hvis I er uenige, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Men en Scar er i hvert fald på min top, fordi man vil altid have en Scar, uanset hvad. Hvis jeg skulle sige, hvad min yndlingskombination, så vil jeg også køre normalt sådan en legendary pump her. Den her pump her, den ved jeg i hvert fald, alle elsker den. Jeg ved, Thomas HD elsker den, jeg elsker den. Der er ikke nogen, der hader den shotgun der. Det er den bedste pump, der er i spillet. Altså, ja, ever. Og så synes jeg også, et våben, som også er rigtig... Altså, det handler jo rigtig meget om at have et godt aim, selvfølgelig. Og en ting, jeg virkelig ved, jeg kan lide, og Thomas også virkelig kan lide, det er altså en heavy sniper her. Den kan skyde one shot en metalvæg, en mur, en trævæg. Den er bare OP overall. Det er de tre guns, som er de allerbedste våben, som jeg synes i hvert fald. De er bare mega legendariske. Lad os se videre her. Hvad er der egentlig af andre ting her, at jeg synes... nu synes man selvfølgelig, at den her heavy pump, den er selvfølgelig i den her sæson, den er lidt underlig, men den har faktisk været rimelig god, men jeg vil faktisk lægge den på en B, og den er sådan lidt imellem. En Deagle, den er altså også lidt skillet, den kan man altså også godt lide. Den er blevet nerfed en del meget på det sidste. Dengang i starten, der kunne jo faktisk one-shot alle mure og så videre der, og der var den altså helt varm, men den er stadig varm, Deaglen. Jeg synes, jeg kan stadig godt lide at spille med Deagle, den er iskold. Lad os se her, hvad der er andre ting her. Der er selvfølgelig Storm Scout-sniperen, den synes jeg faktisk er virkelig, virkelig OP. En Storm Scout-skyder. En Storm Scout Sniper, det er jo sådan, at den kan jo, altså, hvad kan den ikke? Den kan jo snipe folk, men så kan den også reveal den næste zone i spillet, og det er jo virkelig, virkelig OP, specielt i competitive Fortnite, fordi så kan du se, hvilken zone du skal hen af, hvor kan du placere dig i centerzonen osv., så det er virkelig, virkelig, et virkelig, virkelig OP våben, så den ligger vi altså op i toppen der. Og så er der selvfølgelig alle de her Mythic her, men det ved jeg ikke, om vi sætter dem, altså, de var jo også helt sindssygt, de her Mythic våben her i den tid. Jeg ved ikke, om I kan huske, men sværdet, det var virkelig, virkelig OP dengang. Altså, det var virkelig, den kunne bare, der var jo den her Winter Royale her, hvor der bare nogen, de tog bare sværdet, og så flinchede de bare hele lobbyen i late game, og vandt flere tusind millioner kroner, eller et eller andet, mand. Det var helt sygt. Den er måske ikke helt i toppen i forhold til, hvis det er gameplay-wise en competitor, men det er et OP-våben, og hvis man skal tage i betragtning af, at jeg skal rate efter OP, så vil jeg sige, at den ligger helt oppe i toppen, 100%. Og så en normal pump her, den, altså det er også bare, måske fordi jeg faktisk måske skifte scouten ned med en pump her. Man vil altid gerne bruge at have en pump. Det er jo essentielt at have nogle af de her guns her i sit inventory, hvilket vil give et godt late game, det vil give gode high kill games, både i arena og i normal games, så det er en ting, der er stensikkert. De her ikke, de her fyrværkerishows der, de er så dårlige, altså, og de her, de er også dårlige. De der, de har aldrig rigtig været gode. De eneste traps, som der egentlig har været gode, det har faktisk været de normale traps. De var stilet, de var gode, man kunne lave fede plays med dem, og der vil jeg gerne lægge dem her. Alt de her, altså, de er jo mega useless, alt det her, altså, hvad er det her overhovedet? Alt det her, det vil jeg jo bare putte ned som useless, altså en omgang tis. Det er jo ikke aldrig nogensinde noget, man vil bruge, i hvert fald i competitive også. Så dem smider vi bare der. Der er en hel masse, også de der blæksprutter der. Altså noget der, det er slet ikke noget, som er OP. Jeg ved, den her Mythic guldfisk her, den er virkelig OP. Den kan smadre folk, du kan samle den op. Det er lidt ligesom en, hvad kan man kalde det? Det er lidt ligesom en... en amerikansk fodbold, hvor du kan altså den smadre alt. Jeg har aldrig fået sådan en Mythic Goldfish før. Jeg har set nogen få den, men jeg har aldrig selv personligt fået sådan en der. Så I kan lige prøve at skrive noget i kommentarfeltet, om I har fået sådan en. For det har jeg aldrig. En ting, som jeg synes, som er virkelig, virkelig nice, og også sådan alle elsker også dengang, det var en grenade launcher og en rocket launcher. De to kombinationer dengang for de early days var også virkelig gode ting. De var virkelig fede at have med. Det gav en anden dynamik i buildfight, fordi du kunne smadre det hele. Man kunne lave de her, ligesom sammen med nades, kunne man altså med nade launcher. Hvis man lige havde en perfekt længde, jeg mener, det var omkring de der 60, var det mellem 40 og 60, og så du bare kunne ramme rigtigt og kigge lidt op, ikke? Så var du bare... Du flækkede alt. Jeg vil sige, de ville ligge heroppe i toppen.
Det er i hvert fald det, jeg synes, de var virkelig, virkelig fede. Og jeg savner lidt de her grenade launcher lidt, bare for ligesom at kunne smadre bygninger lidt mere explosive. Ting er rimelig grineren. En ting, som også er virkelig, virkelig griner, synes jeg, er de her smoke grenades her, hvor du ligesom forser folk ud af deres bokser. Hvis der er nogen, der... Jeg ved ikke, om jeg tænker sådan lidt nogle gange, sådan, du ved, folk, de sidder og bokser, de sidder bare der. Det sjove ved dem der, det var, at de sådan en stinkbomb der, kunne du bare kaste i boksen, så begynder de bare at løbe ud. Det er lidt ligesom, hvis man kommer til at tisse på sådan en tissemyr, så løber alle bare ud. Det er lidt ligesom sådan, og det er det, jeg tænker om dem. Og de er virkelig, virkelig OP, synes jeg også. Klinger her, de er også grineren, synes jeg, men de er ikke sådan helt top. Men hvis det er, at du var heldig, og du kunne stable en hel masse sammen, og så bare smide på boksen, så kunne du altså også tit og ofte få et gratis kill ved at bare have kastet virkelig, virkelig mange på, på en, der er bokset fuldstændig. Så er der en hel masse gun her, som bare er mega useless. Den her USP her, den var god. Ligesom når du rammer med den, så bliver det ligesom reveal, ligesom en shakedown, og så man ikke kan mere, men så god er den jo heller ikke. Altså. Og den her silence gun, alle de her silence våben her, de er sgu ikke så gode igen. En tactical shotgun. Altså dengang der var en lille version, var den god, men jeg synes godt nok ikke, den er ikke god mere. Jeg vil sgu lægge den hernede. Jeg vil måske faktisk skifte rundt på en klinger og en tactical shotgun der. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre. Så har vi selvfølgelig de her nye season våben selvfølgelig, som vi også skal tage stilling til, hvor de her SMG'en, jamen altså, I guess den skal på det, det er jo virkelig et OP våben, det kan vi ikke komme udenom. Det er SMG meta, specielt i den her sæson her, det er alt for OP, men den er virkelig, altså, du vil jo hellere have sådan en her SMG her, men den er alt for sindssyg. I forhold til sådan en SMG her, så er den her SMG her jo i slet ikke, altså, du kan slet ikke sammenligne de her to SMG'er med hinanden. Det er jo, det er som en helt anden. Den skyder nærmest lige så hurtigt. Jeg mener, at den skyder lige så hurtigt som en Brute Gunner. Jeg ved ikke, om I kan huske den. Jeg vil se, om der er en Brute Gunner. Jo, den her Brute Minigun her, den har altså sådan en hurtig skyderange. Lidt ligesom den der. Den der sæson der, hvor der var The Shark, der var The Agency i midten, og de der våben der, der var med de her Mythic Sky, Meat, altså sådan noget. Det var virkelig en fed sæson, synes jeg, for det var nogle fede våben. Det var kun fire steder, hvor du kun havde de der våben der, og det var virkelig, virkelig fedt. Der var selvfølgelig også AK'en, der var også Bursten, og Kittens Shotgun, som også var helt sindssyg. Den sæson generelt, mega, mega god. De ligger virkelig, virkelig oppe i toppen. Starkgunnen her, synes jeg faktisk også var rigtig, rigtig sjov at spille med. Den var OP. Den, hvis du for eksempel højreklikkede med, så burstede den lidt på en anden måde, i forhold til hvis du bare holdt den inde og sådan noget. Den kunne jeg faktisk virkelig, virkelig godt lide. Så den kommer altså også op i toppen her. En SMG minigun her, også et lækkert våben. Den vil jeg faktisk sidde sammen med SMG'en. Den er ikke så OP igen, men den var stadig fed at skyde med. Jeg vil faktisk bytte rundt på den her. Jeg måske faktisk bytte rundt sådan her på den her måde her. Trapsen er stadig et high skill level. Jeg vil stadig putte den sådan her. Måske burde vi faktisk putte dem sådan her. Jeg vil faktisk putte den sådan her. Måske gør jeg sådan her, og så tactical der. Ja. Jeg synes, vi er derhen af i forhold til, hvad jeg synes. En hunting rifle. Virkelig også et fedt våben, synes jeg. En gun, som ikke har været i spillet, heller ikke været der længe. Også et rimelig fedt. Man fik sådan en følelse af, når man ramte sådan en hunting rifle. Det var sådan, det var faktisk fedt. Altså, det var faktisk fedt. Det var ikke sådan helt sniperagtigt, men det er sådan lidt rimelig nice, synes jeg. En MG eller en MK. Jeg ved ikke, hvad man synes om den. Altså, det er sgu lidt... Den er ikke det bedste, men den skyder hurtigt, men det er sgu ikke det bedste. Man vil jo hellere have en dobbelt SMG, specielt i den her sæson. Og man skal jo tage lidt i betragtning af de guns, der har været i sæsonerne sammen, og der synes jeg altså ikke, den har været. Den er ikke helt op at ringe. Måske den er op sammen med Tactical, den, du ved. Den er god, den kan godt burst hurtigt og sådan noget, men den... Ja, jeg kan godt lide det røde dot ved den dog. Striker Pump, fy for fanden, den skal derned. Den kan jeg ikke lide. Den her shotgun her, den er også noget, helvede har skabt, tror jeg. Pistoler, det har vi ikke rigtig kunne lide. En burst, altså jeg ved ikke, Thomas har jo rigtig godt kunne lide de her, burst rifles her. Jeg personligt er faktisk ikke helt så vild med dem, så jeg vil faktisk lægge den her nede. Thomas vil måske nok have lagt dem op i toppen, men jeg vil faktisk lægge den her nede på en træer sammen med dem her. De er gode, selvfølgelig er de gode, men det er ikke sådan nogen, jeg tænker sådan, måske vi har faktisk, jeg er faktisk lidt i tvivl her. Måske vi har lægget nummer 2. Ja, jeg tror faktisk, jeg vil lægge den sådan her. Ikke det bedste, men heller ikke den dårligste. Man vil selvfølgelig gerne have en, hvis man har en. Men jeg vil ikke sige, at det er min top tier. Det er jo min liste, og jeg synes personligt ikke, den er så god igen. De her SMG'er her, de var også rigtig gode. Jeg vil faktisk lægge dem her. Jeg kunne faktisk godt lide de her SMG, den der SMG der.
den er brrrt, den er ikke for hurtig, den er heller ikke for langsom, den har en god fire rate. Jeg synes, den har en god balance, den der SMG der. Den her SMG her, den ligger også dernede omkring. Den var også hurtig, men alle den skud og sådan noget, den fløj bare for hurtigt. Hvad er nu det her, den hedder? Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad den. En flintlock, hvor man kunne flyve lidt op. Den var faktisk også lidt griner, man kunne lave nogle virkelig fede plays. Folk, de kunne være i billfight og bygge op. Flint nok, og så lige 360 ramme en lige i hovedet. Det synes jeg faktisk var virkelig, virkelig grineren. De her crafting guns her, dem har jeg. Altså de her, hvis man bare ser på, at de der crafting guns her, de bare var der, som de er, så er de virkelig lort. Jeg synes virkelig, det var en dårlig mekanik. Det her med, at man kunne crafte, og nu satte de noget guld op og så videre. Det var jeg sgu ikke så fan af, de der crafting. Jeg tror også, det her det var en crafting shotgun. Der var den. Det var ikke rigtig meget. Det var burst og alt muligt. Hver gang man fik en crafting gun, man vidste bare, at det der, så gik i. Så må man skulle sige, at den der burst her, den var altså bedre end den der crafting burst. Så vil jeg faktisk lægge den sådan her. En railgun, virkelig, virkelig OP, som der var med i starten af spillet her, dem jeg faktisk lægge herop, som blev taget ud, fordi den var bare alt for OP. Du kunne se folk igennem bygninger, og så kunne du bare railgun, hvis du bare var god til aim, og kunne holde ligesom tracking på dem, så kunne du bare one shot direkte igennem. Og det er virkelig. Så det ødelagde lidt spillet, men den var virkelig, virkelig OP. Det må man sgu nok sige. Quarter, hvad hedder den nu? Den her, den var faktisk også grineren. Det var 4 skuds rocket launcher. Det var nice nok. Den vil jeg putte der ved B. Så kan man sige, så er der jo ikke launcher. Det er lidt ligesom granat launcher, så det er meget det samme. Og så er der bare en hel masse useless våben, som jeg aldrig rigtig har set før. Eller så er det, fordi det har været med i nogle andre tidligere. Fordi det er jo mange våben, som er det samme, men som bare har fået en anden variant, eller det bare har fået et andet udseende. Det har de samme funktioner, som nogle af de her SMG'er og alt det, som jeg har sat op her. C4, virkelig, virkelig griner den også. Ting du kunne lave. Jeg kan huske dengang, hvor at man kunne se 4, man kunne flikke en hel masse bomb, og så kunne man bare klikke, og så var det bare kaduski. Virkelig, virkelig alt for OP våben. Jeg vil faktisk ligge derop. De C4 der, dem kunne man bare bruge, at du kunne flikke en hel trio, en hel duo, en hel squad med dem der i sig selv. Det var alt for dumt det der. Altså alt for dumt. De var hjernedøde. Skal vi se her mere. En harpun, det kan man altid bruge. En harpun, der vil man altid bruge her til at fange nogle fisk. De er jo aldrig useless. Det er bedre at bruge en harpun, end det er bedre at bruge en fiskestang, in my opinion. Så er der selvfølgelig sniper. Der er P90'en. P90'en, den kunne jeg. Det er en personlig ting, jeg godt kan lide. Så den putter altså vi herop. Jeg synes P90'en, den havde en god balance i forhold til den her SMG, der er lige nu i spillet. Så er der selvfølgelig alle de her Superstar Heroes ting, der var Wolverine, der var Thor's Hammer, alt det der. Og så er der selvfølgelig alle de her pistoler, der double barrel, de var ikke ret gode. Der var den her combat shotgun, specielt under World Cup, som var rigtig, rigtig populær. Nærmest mere, eller den var mere populær end den normale shotgun, så og jeg kunne faktisk godt lide at spille med den combat for dengang for World Cup, så vi har faktisk ligget den der. Jeg får lidt sådan nostalgi sådan tilbage og tænke på, hvor har der egentlig været gode våben, og hvorfor er det, de ikke ændrer loot pool til lidt bedre ting, in my opinion selvfølgelig. Det kunne være, andre har nogle forskellige meninger, men det er sådan, jeg synes. Selvfølgelig en klassisk AR, hvem vil ikke have en AR, den skal altid være med i sit inventory, hvis man ikke får en skar. Blå AR, du kan aldrig gå galt i byen med en blå AR. AK har aldrig rigtig været stor fan af faktisk, så den vil jeg faktisk lægge dernede. Den har aldrig rigtig været stor fan af. Så er der selvfølgelig pickaxe, altså amen. Det er jo bare essentielt, det skal bare være der, ikke? Alt det der Love Ranger Boo, de her, altså, hvad er det her? Flyer, hvem bruger det her jo? Der er jo ikke nogen, der bruger de her ting her. Du ved, alt det, der er tilbage her, det er nogen, jeg vil putte enten ved F eller meget, eller ved FF. Det her, det er altså min tierliste af våben i Fortnite. Det er altså Scar op i toppen sammen med en Pump, Heavy, en Sky, Scar også, det er de ting, som jeg tænker, der er i toppen af våben, som jeg elsker i hvert fald at have i mit inventory, når jeg fighter. Jeg savner nogle af våbene. Måske kommer de tilbage. Skriv, hvad I savner ned i våben. Ellers har jeg ikke andet at sige. Tusind tak for at I så med. Husk at like og subscribe. Peace.